Hej og velkommen til Outdoors Direct Fluebinding. Den flue, vi skal binde i dag, er en rejeflue, som er med agerhønefjer og noget, en hel masse flashmateriale og så nogle fasan rumpefjer som munddele på fluen. Og så vil jeg gøre anvendelse af de her sådan, Easy Shrimp Eyes som en del af fluen. Jeg vil starte med en TMC-krog, en 800S. Jeg vil prøve at binde en variation af den originale flue her på en lidt mindre krog og lidt tungere krog. Og den her TMC-krog er meget kraftig i vejeren, så jeg behøver ikke belastning, som jeg ellers gør traditionelt på mere tyndvejrede kroge som den her. Jeg sætter den i stikket en gang. Jeg gør anvendelse af en hvid bindetråd fra UCC. Rigtig fin, tynd og lækker tråd. Og jeg starter egentlig med at køre trådet på op ved krogøjet, og så kører hele vejen ned til hulningen på krogen, som er, hvor tråden er vinkelret mellem krogspids og modhagspids, som ses her. Jeg klipper den overskydende mængde af tråd. Det første, vi skal putte på fluen, er sådan en fasanrumpefjer, som er en orange farvet en, den her af slagsen. En fantastisk levende fjer, og kan gøre det ud for som en lidt en erstatning for mange af de der dyre spænakker, man kan købe. Og er egentlig fantastisk levende i vandet, det her også. Og de er syet sammen på sådan et eller andet stykke snor her. Og så vælger man egentlig bare en, man synes, der passer nogenlunde til fluen her. Jeg skal helst ikke have en, der er alt for lang i forhold til det her kroggab, der er på den her krog. Vi skal jo nødt have, at selve krogen den kommer til at drukne simpelthen i materiale, for det her det kommer til at fylde faktisk alligevel en del, som man kan se på de andre her. Det strider alligevel rimelig meget ud og går rimelig langt bagud. Jeg vælger en fjer som den her. Sådan med relativt lange fiber, og der er også lige rimelig meget underuld på fjeren, som jeg faktisk vil bruge til noget her eller først. Jeg vil så tage underulden fra begge sider her og tage min saks og så lige klippe noget af underulden af her. Sådan der. Og det vil jeg bruge til rejens munddel. Jeg nuller det lige mellem tommel og pegefinger for at samle det hele. Sådan her. Og det putter jeg på her. Jeg løber fat mellem tommel og pegefinger og lægger tråden op imellem og strammer til. Så har jeg styr på, hvor jeg får materialet placeret hen. Sådan der binder jeg lige det resterende ned, som udgør lidt fylde på krogen. Sådan der. Så vil jeg tilføje lidt af det her Steve Ferris Blend, som er i den farve, der hedder Natural, som man kan se her på. Og det indeholder en del flash, og jeg kan bruge det også til ligesom at lave følehornene, eller hvad det nu hedder på den her rejes munddel. Og jeg tager sådan en meget lille bitte smule her, og lægger det dobbelt. Sådan der. Og binder det ind sådan her ned over fluen. Og det jeg egentlig kan gøre, det er, at jeg kan sådan set bare trække det op på bindetråden her. Sådan der. Og så ligger det faktisk egentlig, hvor jeg skal have det. Og så suger jeg det egentlig lige fast. Hele vejen nedover. Jeg kunne egentlig godt have holdt mig til et indbindingspunkt hernede omkring, men jeg vil egentlig gerne have taperet noget fylde på rejen, så den får den her rejefasong, hvor den faktisk er tykkest ned bag til og bliver tyndere fremad mod krogøjet. Klipper det overskydende af. Sådan der. Og så er de her følehorn, de er måske lige til den lange side. Så jeg taperer simpelthen lige lidt i det her. Og beholder faktisk en 2-3 stykker af følehornene sådan helt lange, og de øvrige bliver som ligesom kortet af, sådan at de får cirka længden af hakkelfiberne, når de kommer på fra den her fasanfjer. Så nu tager jeg fat i den igen og stripper det overskydende dun her af. Sådan der. Prøver jeg også lige lidt af fjerstammen der. Sådan. Så tager jeg fat i spidsen på fjeren herude og rejser fjeren op sådan her, fordi jeg vil gerne binde ind i spidsen for det her hakkel, der skal sidde hernede bagerst. Sådan her.
Jeg binder den ind i spidsen hernede ved mit indbindingspunkt, nede ved halen. Flat ned oven på krogen. To-tre tørn skulle gøre det, og så vipper jeg faktisk den her spids, som I kan se, der stikker op her nu. Den vipper jeg bagud. Så har jeg låst mit hackle nu. Sådan der. Så lige for at få bindetråden af vejen nu her, når vi skal hackle, så kører jeg den faktisk bare lige fremover sådan her i to løse tørn. Så hænger den op for os, så er den ikke så meget i vejen for de her lange fiber, vi skal til at snurre rundt om fluen. Og noget, der også lige kan være en hjælp til at guide det rundt med, kan lige være, at man bruger sådan en dublingnål her. Og nu er det fordi, at fjerstammen knækkede før, da jeg strippede de der små dun af, så tager vi lige en hackleklemme her for at styre det. Ellers normalt så plejer det at være en stor, rimelig stor hackle-stamme på, som man egentlig faktisk fint kan holde ved at styre med. Men jeg bruger lige en hackleklemme her. Og så har jeg i min anden hånd her min dubbingnål, så jeg lige kan trække fiberne baglæns med. Sådan, at de ikke ligesom bliver sat fast af krogbøjningen eller ryger over i tråden eller et eller andet. Lige tage tommel og pegefinger og træk. Der er en, der har sat sig fast dernede. Sådan der. Således. Så kan jeg lige køre de her tørn, jeg har lagt nu her løst henover, dem kan jeg bare lige køre baglæns af igen. Jamen, så er jeg faktisk nede med tråden, der hvor jeg skal fastgøre mit hackle. Så to tørn henover, så låser den fast, og en tredje for lige at sikre den. Sådan der. Og så klipper jeg overskyden af. Jeg er ikke interesseret i at have den her luftfuld fjerstamme. Hvis den nu havde været en hel fjerstamme, så havde jeg ikke bundet den med ned, fordi den er så luftfyldt og giver bare for meget opdrift til fluen. Så har jeg lavet munddelene og hvad der nu ellers er, ben og så videre, hvad det kan ligne. Så nu vil vi lave et fundament for de her sådan, easy swim bias, vi skal sætte på. Og det vil jeg gøre med den dubbing, jeg skal bruge. Og det er sådan en ice dub i pearl. Farven pearl, en rigtig fed farve. Glimter rigtig, rigtig meget og ser mega lækker ud i vandet. Og jeg tager sådan en lille klump her og nuller på tråden, så jeg har et stykke på en 5-7 cm eller sådan noget. Jeg siger ikke så meget her. Og det kører jeg på oven i hinanden hernede, helt nede ved det indbindingspunkt, jeg har ved regens munddele og sådan noget hernede, og ved ben og hackle og alt det der, så jeg får dannet sådan en knold her. Kører det bare oven i hinanden. Sådan der. Og den her knold, den skal være med til ligesom at splitte rejeøjnene ad, så de ikke kommer til at klaske sig for meget sammen. Og også sådan rejse dem faktisk en lille smule opad. Og nu er der jo mange variationer af de her sådan, easy swim bias. Man kan bruge et hav af forskellige på de her rejefluer. Jeg har brugt nogle med nogle selvlysende øjne, hvor jeg har malet sorte pupiller på, som man kan se her. Der er også sådan en rød en, sådan lidt mere naturlig rød, og en fluorescerende rød en. Og jeg synes, de her fluorescerende nogen giver et eller andet rigtig, rigtig fedt til fluen. Så nu tror jeg, jeg vil prøve at binde en med fluorescerende grønne øjne. Og det er nok lige så meget for fluefiskeren, som det er for fisken det her. Det må også godt se ret fedt ud i æsken. Og de er virkelig fede, de her easy swim bias, og så er det er jo hammer nemt at binde dem ind. Jeg sætter den simpelthen bare lige ovenpå fluen her og lagde to tørn. Og så det jeg gør så, inden jeg binder videre nedover, det er at jeg tjekker lige, om det hele sidder lige i forhold til min krogspids hernede, så jeg ikke får dem skøjtet hen på siden af fluen, så den kommer til at gå skæv i vandet. Men jeg er ret enig med mig selv om, at det sidder som det skal. Så jeg kører lige lidt mere tråd på, stadigvæk heroppe ved spidsen af indbindingspunktet heroppe. Sådan lige en 2-3 mm nedad mod krogrådet, men jeg har stadigvæk den her BNI-tab siddende. Jeg ved ikke, hvad man lige skal kalde den. Men nu klipper jeg den så det resterende stykke af skrå her. Sådan der. Sådan at jeg stadigvæk lige har en millimeter eller to
til at lave hovedet på fluen. Så binder jeg det resterende ned. Og det ved, at jeg klipper den af skrå, så får jeg ikke så markant et hak. En overgang mellem hovedet og resten af kroppen. Sådan der. Jeg holder mit indbindingspunkt heroppe ved øjnene igen. Og nu skal vi bruge en agerhønefjer. Fordi den her flue, den er bygget op ligesom uldsokken, hvor, eller brinda for den sags skyld, som er jo en havredflue, som også en kystflue, som også bruger det samme princip, hvor man binder et hakkel, og så bruger en smule af dubbingen til at lave kroppen med, og så et hakkel igen, og så man sektionerer ligesom kroppen med flere forskellige hakler derhen af. Og det giver en ret fed effekt med dubbingen ind imellem. Så det princip bruger vi også på den her flue her. Og på sådan en lille krog som den her, der er nok kun plads til tre hakler. Hvor jeg på den anden har, med et længere krogskaft, faktisk har fire henover. Jeg har taget en lille af hønefjer her. Det er sådan nogle, de er ikke sådan vanvittigt store, de her fjer. Jeg striber det der dun af dem, som man har sådan en lille fjer her tilbage her. Og den binder jeg ind fladt ned ovenpå krogen. Sådan her. Med en 2-3 tørn. Og så klipper jeg det overskydende af. Så gør jeg anvendelse af samme princip som før, hvor jeg kører tråden frem i to løse tørn, så den ikke er i vejen for mig. Og så tager jeg min hakkelklemme og griber fat i spidsen herude på hacklet. Og så hackler jeg det. Og det skal man være lidt forsigtig, for det er en lidt skrøbelig fjer. Den her, den knækker meget nemt, hvis man kommer til at hive for hårdt i hakkelklemmen. Sådan der. Der er nok til cirka en omgang i sådan en fjer. Så trækker jeg tråden tilbage her. Kører rundt om min hakkelklemme og låser. Sådan der. Og der faldt det overskydende simpelthen selv med af her. Jeg sikrer mig lige ved at dreje krogen, om den er låst ordentligt. Det er den. Så tager vi fat i vores ice dubbing igen her. Og tager en lille klump, svarende til det samme, som vi gjorde før. Og laver en tilsvarende lille knold på fluen. Som separerer det første hakkel fra det næste hakkel, vi putter på. Så tager vi endnu en agerhønefjer af samme størrelse og fjerner underullen. Så det er simpelthen samme princip, vi nu kører her frem, indtil vi faktisk når krogeret. 1, 2, 3. Prøv lige en fjerde her, sådan der. Klipper lige den overskydende af her, sådan der. Og to løse tørn op, sådan der. Tråden her af vejen. Fat med hakkel. Klemmen i spidsen. Og så tørner vi lige hakkelet. Sådan. Tråden tilbage igen. Op forbi hakkelklemmen. 2, 3. Og klipper overskydende af. Folder vi lige hacklet her bagover, så det ser nogenlunde ensartet ud. Jeg skal lige kigge fremad på fluen, om man har fået placeret fiberne nogenlunde jævnt. Det har jeg. Det gik. Der er lige et par vildfarer, nogen kan jeg se. Sådan der. Så laver vi en knold igen. Ja, dubbing. Og det er ikke et særlig stort stykke, jeg dubber. Det er max de her sådan, ja, 5 cm. Godt og vel. Af tråden, der bliver dubbet. Det er jo en dejlig taknemmelig dubbing at arbejde med. Den er nem at spænde omkring tråden. Og så kører det lidt oven i hinanden her, så der er sådan, den får alligevel rimelig meget fylde og strammer det godt op. Den kan holde til nogle fisk. Sådan der. En sidste fjer er der vist plads til. Jeg har valgt fjer altså af samme størrelse hele vejen igennem, så kommer fluen til, synes jeg, til at se mest harmonisk ud. Og den binder jeg også op ind her
oven på toppen her. Og klipper lige den fjerstammen af. Tager min hejkelklemme og fat i spidsen. Sådan, så hakler jeg fluen. Sådan der. Fat i bindetråden på den anden side af hakkelklemmen. Låser med tre tørn. Folder lige det overskydende bagover. Og så her afslutningsvis op ved hovedet, så har jeg på de andre også puttet sådan et lille hoved af det her pølfarvede ejstubing her. Så det vil jeg selvfølgelig også gøre på den her. Sådan. Så er fluen sådan set færdig. Den skal bare lige have et whip finish eller et halvstik, eller hvad man nu ellers lige afslutter sin flue med. Og lige et par stykker af det. Og en gang lak. Og her den hvide tråd falder fint i et med den her pøledubbing her. Sådan der. Så kan man så vælge lige at børste fluen en lille smule op. Og dertil der har jeg sådan en rensebørste fra en kaliber 22 salonriffel, som gør sig ganske udmærket til at børste dubbing op med. Og hvis man nu har bundet fluen så stramt som jeg har, kan jeg se her, så kan man lige bruge sin dubbingnål til at hjælpe lidt med at hive nogle af fiberne ud, hvis man vil have den til at se ekstra transparent ud. Man skal bare passe på, at man ikke kommer til at komme ind og få fat i de her sådan rimelig skrøbelige agerhønehakler her. Man kunne have valgt at lægge en rib på fluen også med bare noget monofil nylonlinje. Egentlig ikke noget, man nødvendigvis skulle se for ligesom at gøre fluens styrke endnu bedre, så man så kunne rippe hen over fluen efterfølgende. Men jeg synes nu, den holder godt nok, når man laver de her sådan relativt store fundamenter af dubbing, som ligesom går ned og skærmer for selve hakkelstammen. Så, fluen færdig. Så er det bare at komme ud og prøve den af.